Velkommen til første video om termodynamik på kemi A. Den her video den skal introducere nogle af de koncepter, som bliver rigtig vigtige for forståelsen af termodynamik i kemi, som er energi, systemer, arbejde, varme og tilstandsfunktioner. Og termodynamik er et ting, som vi skal beskæftige os med, fordi vi vil gerne prøve at uddybe vores forståelse af, hvordan kemiske reaktioner forløber ud fra koncepter som energi, varme og temperatur, som er noget, vi sådan har en fornemmelse af, hvad det er, men ikke rigtig har sådan defineret særlig skarpt. Og så hen til i virkeligheden at forstå dybere, hvorfor er det, at nogle kemiske reaktioner de sker, og andre ikke sker. Og når vi gør det i termodynamik, så vil vi som udgangspunkt gøre det med et makroskopisk perspektiv. Så vi vil altså kigge på sådan store mængder, målmængder af stof, om man vil, der ligesom transformeres. Så ikke i særlig høj grad sådan enkelte molekyler, der ligesom reagerer og bliver til noget andet. Det er mere på de store basis. Ikke at vi ikke kan bruge den her mikroskopiske forståelse til at opbygge en viden om det makroskopiske, men det er altid ligesom det her, vi vil ende med at tænke på. Det første, vi skal snakke om, det er energi, og det er meget normalt at sige om energi, at det er sådan noget, vi bruger på at lade vores telefoner op, eller køre rundt i biler, eller hvor det er, nu kan være, og egentlig er det forkert at sige, at vi bruger energi. Vi skulle rettere at sige, at energien ligesom findes i et lager, og det kan være i forskellige former, og når vi gør de her ting, så skifter man ligesom form, så der sker ligesom en overførsel, der en transformation af de forskellige energiformer. Så energien, vi har i vores univers, den er konstant, der kan være, den bruges eller dannes energi på ny. Og det betyder også, at kigger man på energimængden i universet over tid, ja, så vil den altid være uforandret, så den er altså 0. Når vi snakker om kemiske systemers energiformer, så findes der ligesom fire i kemi. Der findes bindingsenergier, så man kan sige, at der er noget energi forbundet med at lave både kovalente og jonbindinger og intermolekylære bindinger. Der er energi forbundet med, at molekyler bevæger sig rundt. Det kalder man for translationsenergi. Der er energi forbundet med, at molekyler vibrerer sig, altså at atomerne ligesom bevæger sig i forhold til hinanden, og så er der endelig energi forbundet med, at molekyler kan snurre rundt, hurtigt eller langsomt. Og det er egentlig ikke fordi, vi skal bruge de her fire energiformer til noget i termodynamik som sådan, men de er rigtig gode at altså, vide om vores energi i kemi, og det er noget, vi kommer til at relatere til senere, når vi skal snakke spektroskopi. Og altså sådan noget med alt energi i hele universet, det kan godt virke som lidt overvældende, når man er kemiker og egentlig bare gerne vil fortælle, hvad der sker i ens reaktion. Så vi har et behov for ligesom, at få defineret, hvilke dele af hele universet vil vi lige prøve at fokusere lidt på. Det vil vi nu af kalde fra vores system. Og system er noget, vi definerer. Så det vil sige, du kan bare sige, at mit system det er min kolbe, jeg laver min kemiske reaktion ned i. Det kunne være meget oplagt. Det kunne også være at sige, det kunne være et batteri, der ligesom er vores system. Det kunne også være en plante whatever man ligesom finder på. Så for nu af, der vil vi ligesom tænke på, at der er systemet, og så er der alt andet. Alt det andet, det kalder man for omgivelserne. Så det betyder også, at vores energiligning nu fra universet, den kan vi i virkeligheden sætte op på den her måde. Vi kan sige, at energiforandringen, i universet, det må bare være energiforandring i systemet og omgivelser lagt sammen, og det skulle som bekendt give 0, så det betyder egentlig også at den energiforandring der burde ske i system, vil være den samme som der sker i omgivelserne, bare med modsat foretegn og det er jo ret praktisk, for det betyder at man jo enten kan måle det ene eller andet sted og ligesom vide at der er en sådan sammenhæng mellem de to ting og det vi så skal til nu, det er så den her energi den skal vi nu prøve at tænke i, de der processer hvor man ligesom omdannede den fra form til form, dem må der være nogle af og der er to der er varme og der er arbejde. Så det betyder altså, at når vi ser en energiforandring inde i vores system, som man også tit kalder for den indre energi, så vil den foregå enten som en varmeproces eller som en arbejdsproces. Og den her linje er så vigtig, at den kalder man for termodynamikkens første hovedsætning. Er det ikke flot? Så lad os kigge lidt på de her to størrelser, varme og arbejde, Q og W, som jeg har kaldt dem. Varme har vi nok en fornemmelse af men det handler altså om, at der foregår en energitransformation, hvor det er molekylernes bevægelseshastigheder, der på en eller anden måde bliver forandret. Det er det, vi kan mærke makroskopisk ved, at der sker temperaturændringer. Arbejdet det omdannes energi ved, at der sker sådan mekaniske ændringer. Så det kunne være sådan noget med, at der er volumenforandringer, eller der bliver ført en strøm gennem en ledning, eller sådan noget. Så vil det være arbejde. Og på grund af vores sådan definition af system og omgivelse, så er det sådan lidt random om arbejde eller varme enten er positivt eller negativt. Og det kan vi selvfølgelig ikke rigtig have, vi er nødt til at have et fælles sprog for det her, fordi det der ligesom var på enten med systemet, det var jo vi definerede så man kunne også godt forestille sig, at man gjorde det omvendt. Og så hvis man snakker om den samme proces, så vil alting jo ligesom være modsat. Så nu definerer jeg, at når jeg snakker om varme og arbejde, der er positivt, så betyder det altså, at systemet optager varme eller optager arbejde fra omgivelserne. Ikke omvendt. Det er der ikke altid enighed om i sådan en kemibøger, så det er lidt vigtigt, at I lige tjekker, sådan, hvad der menes, hvis I skal svare på sådan nogle opgaver. Eller i hvert fald fortæller, at det er noget, man selv definerer på den her måde. Vi skal også prøve at tænke lidt mere på systemerne, eller rettere hvordan de kan interagere med deres omgivelser, fordi ud fra de måder, de kan det på, der kan vi kategorisere systemerne. Og hvis der er noget, vi elsker i kemi, så er det at kategorisere ting. Så lad os starte med det mest åbenlyse system, det åbne system, som er et, hvor der kan udveksles både molekyler, varme og arbejde mellem omgivelser og system. Skide godt. Så er der også et lukket et, det er et, hvor man ligesom sætter en prop på det åbne system, og så kan der ikke længere udveksles molekyler, men der kan stadigvæk godt udveksles varme og arbejde. Og det er ligesom de to grundformer for systemer, der er. Det lukkede system, det har så nogle underkategorier, og de har alle sammen mega fans i navne. Der er et system, hvor der kun kan udveksles arbejde, det kalder man for et adiabatisk system. Der er et, hvor der kun kan udveksles varme, eller arbejde som elektrisk eller magnetisk arbejde, det kalder man for et isokorisk system. Og så findes der en af det isolerede system, der ikke udveksler noget overhovedet. Hmm. Og udover de fancy navne, så er det smarte ved det her, det er selvfølgelig ligningerne herover, fordi der kan man jo se, at vores energiligning, den bliver ligesom meget mere simplificeret, hvis man kan sige, at en system på en eller anden måde minder om ja, de her subkategorier. Og det er jo så øvelsen, man tit gør sig, når man laver arbejde i termodynamik i laboratoriet, da jeg prøver at se, at ah, hvis nu vi tager sådan en termokop, har vi så ikke noget, hvor der ikke rigtig udveksles varme og bingo, så har man måske næsten et af de her bag i Men det er selvfølgelig altid approximationer hen til de her meget idealiserede former for systemer. Det sidste koncept, vi skal have defineret i den her video, det er tilstandsfunktioner, og det synes jeg er nemmest at gøre ved at give et eksempel. Så lad os prøve at forestille os, at vi skal fra A til B, og vi har to stier at gå, enten den lyserøde bro eller den grønne trappe. Den lyserøde bro er åbenlyst hurtigere end trappen, så rejsetiden er forskellig de to ruter imellem sig. Men hvis man prøver at overveje hvad sker der med sådan ens højderejse fra A til B, så kan man sige, at det er jo lige meget, om man først går lidt ned af den grønne trappe og så meget op, eller om man går lidt op hele tiden. Den højde, man ligesom rejser, den vil være den samme. Så det vil sige, at her har vi egentlig sådan to forskellige sådan koncepter. Vi har dels, at tiden den vil være afhængig af, hvilken vej man går. Det kalder man inden for fysikken og kemien for en stifunktion, det højdeforskellen den er ikke afhængig af vejene, man går, den er bare afhængig af de tilstande, man ligesom starter og slutter i. Så det kalder man for en tilstandsfunktion. Og inden for termodynamik, der kan man sige indre energi, det er et eksempel på noget, som er en tilstandsfunktion, mens at varme og arbejde, det er stifunktioner. Vi snakker ikke så meget om stifunktionerne i termodynamik, men tilstandsfunktionerne de bliver ret væsentlige, for det, det betyder jo sådan set, at hvis man har noget, som er en tilstandsfunktion, så kan man nøjes med, når man skal regne på den, bare at se på, sådan hvad startede den med, og hvad sluttede den med, og så være fuldstændig ligeglad med, hvordan man ligesom kom fra A til B. Så det skal være pointen. Og det var, hvad jeg havde bid på i den her video. I næste video kigger vi mere på termodynamikken, og i mellemtiden der kan man gå ind og se noter, quizzer og meget mere andet på hjemmesiden. Og så skal der lyde tak til Novo Notis for, for at støtte A-niveau-serien her.